Vi to naturfotografer, der er taget til Island for at skildre den flotte natur, både på land og under havets overflade. Geologisk set er Island et ungt land, bare 17 millioner år gammelt. Øen ligger på et hotspot på den midtatlantiske ryg, en kolossal undersøisk bjergkæde, der strækker sig fra Grønlandshavet i nord til Antarktis i syd. Ryggen markerer den naturgeografiske grænse mellem den amerikanske og den eurasiske kontinentalplade, og der er ofte voldsom vulkansk aktivitet langs ryggen. Island ligger i det nordlige Atlanterhav, hvor Golfstrømmen møder Ishavet, og det giver øen et mildt klima i forhold til beliggenheden højt mod nord. Landskabet er storslået og meget varierende. Lige fra ørkenlignende månelandskaber over kæmpe gletsjer, stærkt strømmende floder og brusende vandfald, til sprudlende og boblende vulkansk aktivitet, både dybt nede i jordens undergrund, men også meget synlig geotermisk aktivitet. De endeløse vidder kan virke golde og barske, men midt i det rå og utæmmede findes der også små pletter, hvor smukke blomster som orkideen, gøgeurt og dryas kan findes. Havet rundt om Island myldrer med liv, og noget af det, man virkelig bør gøre, når man kommer herop, det er at tage på hvalsafari. We are expecting to find some humpback whales, we hope. They come up close to the boats, they wave the tails, and when we have them less than 10 meters from the boat, well, that's some experience that no one is going to forget, I believe. When we do this whale watching and we're going very close, don't we stress them? We realize if they are stressed, they simply go away, disappear. So if they come up around the boat again and again, well, I think we can be pretty sure that we are not disturbing them. Tidligere var hvalfangst et stort erhverv på Island. Og den intense jagt var årsag til en voldsom reduktion i hvalbestandene. Det er pukkelhvaler. Der er to styk. De er lige her uden for båden. Yes! I dag bruges hvalfangerskibene til mere fredelige formål, og hvalbestandene er på vej op igen. Island ligger fint placeret på hvalernes ruter. Og man kan være heldig at se mange forskellige slags hvaler, som blåhval, finhval, pukkelhval, kaskelot og spækhugger og mange flere. Pukkelhvalerne migrerer hvert forår op til de kolde, næringsrige farvande. Her opholder de sig hele sommeren for at æde, før de vandrer tilbage til deres yngleområder i det Karibiske Hav. Hvalerne kan blive helt op til 15 meter lange. Pukkelhvalerne er kendt for deres sang, men vi kan ikke høre den her op på båden.